har det godt? I feel fine. Yeah. So let's play that. Jeg står her med det her gutter, og jeg føler virkelig, at det er en meget, meget stor ære for mig. Selvom jeg var med at spille lige før The Beatles og alt det der, men det er jo noget helt andet i dag. De er simpelthen super gode. Giv dem en hånd. Og sådan for at gøre det sådan lidt, de har hjulpet mig meget, så derfor vil vi spille Help. Yeah. Help, I need somebody help. Not just anybody help. You don't need someone. When I was younger, so much younger. See you.